Vi står her ved Ålykke Allé og Rugårdsvej, og der har vi jo busser, der kommer nordfra og skal ind ad Rugårdsvej for at komme ind til Odense Banegårdscenter. De busser, de sidder lige i øjeblikket fast i det her lyskryds i myldretiden, og det drejer sig om rute 90, som er en bybus, og 191, som er en regional bus, der kommer fra Bogense. Og dem overvejer vi lige i øjeblikket, om de skal køre ind ad Ejlskovsgade ind til Odense Banegårdscenter. Altså det vil sige, at der vil være 4 stoppesteder på den her strækning, som de ikke kommer til at betjene. Og hvad med de andre buspassagerer, der er berørte? Ja, de kører jo så, det er jo så Vester Stationsvej, Vindegade-problematikken, hvor de her to veje, de jo er ensrettet i hver sin retning. Og der sidder vores busser jo fast sammen med den anden trafik om morgenen og om eftermiddagen. Der har vi ikke rigtig nogen muligheder, de samme muligheder. Det vi kan gøre der, det er, at vi kan tage de regionale busser, som kommer fra forskellige retninger fra syd og sydvest. Dem kan vi så køre ad andre veje direkte ind på banegården på nordsiden, hvor vi så påtænker os at have den gamle rutebilstation i brug igen, så vi bruger den som busterminal for togpendlere. Og hvordan kommer det i praksis så til at foregå? Jamen det kommer første omgang til at foregå, at vi så sætter noget ekstra materiel ind. Altså ekstra busser? Ja, vi sætter ekstra busser ind. Det vil så i givet fald være nogle turistbusser, vi skal ud og leje. I løbet af foråret har vi jo kendt den her situation. Vi har bare ikke kendt det faktiske trafikmønster, som følger de her vejlukninger. Så når vi lige følger den situation, så kan det godt være, at vi laver nogle midlertidige løsninger, og så laver vi en ny køreplan, som tager højde for det her, som sker. Og det sker senest til maj måned, hvor man jo så også lukker Østre Stationsvej. Der kommer der en helt ny køreplan. Hvordan har du som direktør haft det med alle de klager, der har været fra passagererne? Ja, altså, jeg vil så starte med at sige, så mange klager har vi heller ikke haft. Vi har mellem 100 og 150 skriftlige klager om måneden, og det kan vi kan godt se en lille stigning, men der er klager, og dem tager vi selvfølgelig alvorligt. Vi kan også se på vores Facebook-side, at der bliver skrevet om det her, og det er også derfor, at vi jo tager bestik af det. Og vi vil også gerne kunne imødekomme kunderne inden de skal derhen, hvor de klager sig derfor. Derfor har vi også folk, der følger situationen meget nøje. Og hvad er tidshorisonten for buspassagererne for ekstra busser? Jamen det vil jeg sige, at vi er i gang med planlægningen. Vi er ved at undersøge, hvilke afgange det drejer sig om. Og det går der vel måske en uge eller 14 dage med, at vi kommer på plads med det.